So. Okay, du ne willst ein Video nu. Hi, willkommen zu meinem Video. Husk at subscribe, og det her den onde tyv, jeg fanget. Dens navn er Puppe. Fordi jeg har kaldt den det. Hej tyv. Slip mig ud. Du tager hey, du må aldrig stjæle min legendary pet, som der på Lisbeth. Man kan ikke blive ind, og jeg er allerede gjort. Giv mig den. Okay, giv mig den. Nej! Kom nu. Så kommer du aldrig ud igen. Så tager det mere flere år, før du kommer ud. Eller min dyr smækker dig på røven. Den smækker dig. Men giv mig den, eller det skal blive flere år, indtil du kommer ud. Nej! Nå, så tager bare virkelig mange år og farvel. Nej! Øj, lad mig spise en lækker donut. Jamsi. Den smager godt. Men nu skal vi se til dig, tyv. Hvorfor er du herinde? Og du har stjålet den der. Giv mig den, eller det tager 1000 år indtil du er herinde. Nå, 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 nå. Giv mig den nu. Kom så, ven. Hallo, nej, den skal ligge og sove. Jeg giver den aldrig igen. Du er en ond. Hvorfor er du så ond? Den dyr mand, du har stjålet, kommer aldrig igen. Men jeg føler faktisk snydt jer. Det tager bare flere år end 1000 år. Jeg snitter. Åh nej, jeg sidder fast. Hjælp! Okay, men du, men prøv at kigge på den skilt der over bagved dig. Du behøver ikke at sove. Stinker. Du stinker så meget. Og bare fejl over, det er det er tid til morgenmad. Du skal spise donut. Det skal du. Nej. Jeg giver dig den. Okay, donut er godt. Alle politikere. Du skal have en donut her. Æd den. Nå. Nå. Du er sådan en ond tyv. Jeg tror, jeg begynder at blive træt. Jeg tror, jeg sover. Men så er du slap fri, Dunja. Dunja, du taler på dig bare til mig, okay? Jeg er nervøs.
Irriterende dumme tyv. Men bon dumme tyv, men bon dumme tyv. Nu er jeg altså sur. Han må have slippet fri. Vent. Jeg har glemt at se til min drage. Lad os se. Ingen har taget min drage, men vores er tyven. Hallo? Lad mig gå udenfor, der må være nogen udenfor. Men ingen stjæler en drage i det mindste. Hallo? Hvor er du, drømmetyv? Stinketyv? Hvor er du henne? Jeg er nødt til at tage dig på til giftene. Så nu kommer jeg herover til Santa. Hvor er hun henne? Hallo? Jeg har ikke set nogen tyve. Hallo? Nogen tyve? Er der nogen, der har set en af de mindste tyve? Vent, jeg har glemt. Jeg fik tyven som ven i går, men den vidste ikke, det var mig. Den troede, det var en anden, men det var rent faktisk mig, der var den. Jeg fik den som ven i går. Så nu tror jeg, at jeg taler på til den. Det bliver sådan en god dag. I dag. Lad mig taler på til ham her. Det er du, tyv. Du er anholdt! Du er anholdt! Kom så! Nej, grimme tyv! Alle kalder dig for puppy tyv! Nej, jeg så fast! Jeg kom fri. Hvor er du? Hvor blev han af? Lad mig gøre det her igen og se, hvor han er. Hvor er den irriterende tyv hen? Hvor er den dumme Nick tyv? Hvor dumme nikker han hen? Jeg er en dumme nikker! Nå, godt du sagde det. Nu kan jeg komme bedre over til dig. Hvor end du er. Det er venligt. Jeg har noget i... Jeg har noget, som jeg kan bruge. Jeg har sådan en... Nej, jeg har ikke engang sådan en. Nej. Hvad skal jeg gøre, hvis jeg kaster? Jo, jeg har sådan en. Haha! Og til månen! Hvad er det, du har her der? Kom her, tyv! Jeg hader dig, dumme Nick! Kom her, dumme Nick. Du er anholdt! Jeg har fået dig endelig! Nej! Hvor blev han? Hallo, Dominik, hvor er du? Jeg siger ikke, hvor er du henne. Jeg har allerede set det. Jeg har allerede set det, Dominik. Hej, Dominik. Hvor blev du henne? Nu er du derovre. Hej, Dominik. Kom her, Dominik. Du må så ikke snyde. Du må blive anholdt, hvis du falder! Du må ikke falde! Det har du også været til, jeg kan se dig, Dominik, heroppe!
Zeit um meinen ja. Das war ein gerade dummer Lizenzier. Na, er lieber wohl über mit Peter, den Schauer. Aber blut, Dominik, ey. Ihr kommt mal her, ob nur, ja, komm her, ob nur, Dominik, den Gang war. Ne, wen? Ja, so Gott, lieber Dominik, ja. Nur will ich aber dann gefangen sein. Ja, ich weiß ja nicht, warum. Ja, mal. Ha, nur ha, ja, da. Ja, ist so, da du zu, komm her, nur her, Ente, du da. Nein, ja, little girl. Oh, ja, so, da du da, aber wenn du herkommst, du da, komm, oh. Ja, also, irgendwie, bist du blöde? Ja, du, dann mal, lass mir die Zeit im Code. Tschüss. Dominik, Tune, Dominik. Ja, Tune. Nein, du Ärztin, komm her, komm her, Dominik. Du hast auch die Muskeln, ja. Nur halt fangen, du da. Nun kann man heute mit dir, Dominik. Endlich halt fangen, du da, Dominik. Dominik, wo war du? Dominik, ha. Schnitt mal. Was war denn, Junge, wer ist hier so fest? Dominik, der war bitte, du machst laut Tilt. Ich sei du, war du, von Pi. Dominik, wo bist du? Ey, ich hab nur teleportiert. Ich hab in der Hand auch schon mit mir. Was geht da? Ja, geht's nicht mal mit Kamera. Dominik. Wer hat mal explodiert? Ja, selbst du hast den Grampi. Wo bist du? Dominik, ey. Wen, hör noch. Wo er denn hin? Ja, nur Lil ist der Hammer, der. Oh, mir lädt gerade. Jetzt hast du ihn gehen. Ich habe auch nicht. War mit dir hin. Oh nein! Ja, hat so echt Ziel zu dir her. Komm fram, ja will er dir dazu. Dominik, da ist die Lüge. Oh ja, will ich mal dann nicht gekommen. Oh, was ist da? Ja, toll, ja will was denn? Sein her. Wo war du, Dominik? Ja, schau doch Gott, Dominik, du war die der. Einfach ist ja Dominik mal kein Teufel. Hey, du hast mich pet. Lass mal, geh mal in. Geh mal mit pet. Nein, geh. Scan. Waffen! Nein! Du magst nicht weg, June. Nein! June verschwindet. Wenn er lieber ein Fuß kann, Jo, wobei gerade. Ich sehe gerade. Schau mal, nur Tesla-Loma sehen. Wo ist Tesla-Loma? Wo ist der? Ich geschluckt. Ja, ja. Bye-bye. Ich kann Gott schieben. Was?
vil...